Vi skal undersøge noget om retfærdighed i den politiske verden. Derfor har vi været ude og spørge 2 lokale politikere. Vores borgmester, Jens Ive, og spidskandidat for Enhedslisten i Rudsdal, Jakob Jensen. 2 mænd med meget forskellige meninger, men alligevel enige om nogle ting angående retfærdighed. De ting må det altså være grundstenen eller udgangspunktet for, hvad retfærdighed er i et samfund. Se med her. Jeg tror, du kan blive enige om en præmis, netop at vi skal tage os af dem, der har et reelt behov. Der kan du så blive enig. Der, hvor vi så adskiller os, det er nok definitionen af, hvad er behov. Ja. Altså, hvor jeg mener, der skal være et klart og tydeligt behov, hvor Johanne måske mener, at hvis man siger, at man har et behov, så skal man varetage det. Altså, der er en meget stor forskel nok på den måde, hvor vi ser behovet. Der er nogen, der på grund af sygdom, ulykke, fødsel og alle mulige andre årsager ikke vil kunne tage vare på det, jeg vil kalde et ordentligt liv. Og det så sagt, så har vi jo i dag en udfordring i samfundet. Fordi vi har haft en udvikling, hvor vi tog hånd om flere og flere, hvis vi tager den her udvikling fra 1950'erne og op til i dag. Og vi nok også er kommet til at tage hånd om rigtig mange, som ikke har et reelt behov. De kunne godt selv, hvis de ville. Der skal være et tydeligt sikkerhedsnet, men det skal også være så tilpas masket i sin netstørrelse, at det ikke griber nogen, der ikke skal gribes. Mange tak. Det var så lidt. Det var ikke så lykke med et projekt. Tak. En af grundstenene, det er simpelthen, at der skal være lige muligheder for alle. Ja, det kan jo ikke lave sådan en let formel, men dem, der så klarer sig bedst i skolen og kan lave mere arbejde, de får så også flere penge ud af det. Den motivation er der, hvis der skal være et incitament til at arbejde. Der har vi accepteret nu, at der skal være indkomstforskel. Og hvor stor det skal være, for eksempel i den vestlige verden, der går det en forkert vej. Alle, der får laverne, de synes, de er uretfærdige, de skal have mindre. Og det, hvor langt de så tænker, og hvor meget det er deres egen skyld og sådan noget. Hvis man ikke gider arbejde der, så... Men det er der ikke så mange, der ikke gør. Men der er så nogen, der har psykiske problemer. Men det tror jeg var det. Mange tak. Så det var nyttigt. Ja, det er. Ja, det er godt, så tak for at I kom. Så, ja.